Ja, banen. Venner. Oj. Se hvad de kan få ud af det hold. Venner. Det er godt lagt, det er godt lagt. Tempo på den anden fænder, og det sætter fart på et omvej! Øj! Hvor det ikke, nu er vi... Vi er halvvejs i anden periode. 3 point. Jeg synes, at Ivo, han har faktisk været sammen med alle hans fænder ja. Han kan få en fejl. Nu går jeg lige ind over. Vi skal se, hvad Næstved svarer igen med her. 3 point. Jo. Venner. Ja, flot fundet der. Nemlig. Det kan godt være, det bliver. Det er netop derfor noget fart. Venner.